Sanistål er stærk inden for industri- og VVS-området og har et rigtig bredt sortiment, der gør, at vi kan få faktisk alt med dem. Hos Lolz, der laver vi speciale løsninger i rustfri stål og plast og stålarbejde. Vi leverer typisk til kunder inden for biogas, spildevand, kraft-varmeværker og tillids forsyning. Hos Lolz er vi ca. 20 mand ansatte. Det er hovedsageligt rørarbejde, vi laver, både i plast og i stål. Jamen, det er inden for alle industrier, og som vi siger, det er lige meget, hvad der er i et rør, om det er gylde eller om det er kartoffelmel, det er stadigvæk et rør, der skal være lavet ordentligt. Jeg tror, kunderne vælger os, fordi at vi altid leverer et produkt til tiden og til aftalt pris, og vi altid har en åben dialog om projekterne fra start til slut, så de altid får det, de ønsker. Vores specialistkompetence det er bearbejdning og svejsning i plastik, stål og rustfri stål, samt montage af diverse opgaver inden for det. Det vigtige for os, når vi vælger en leverandør, det er leveringssikkerhed, at kvaliteten er, som vi forventer, og så er vi jo fra Vestjylland, så prisen den må også godt være rigtig. Valget det faldt på Sanistål, fordi at de har det et stort sortiment til en fornuftig pris, og så har jeg arbejdet sammen med dem tidligere og har rigtig gode erfaringer med det. Det seneste projekt, Sanistål har været med indover at løse i samarbejde med os, har været et stort biogasanlæg, hvor de har været med indover sortjernsrør og rustfri rør og fittings. Sanistål er involveret i projekter stort set dagligt ved os. Det kan være helt små ting, vi selv sidder og bestiller på webshoppen, og så kan det være kæmpe projekter, som her, hvor vi står i dag, hvor vi bruger Sanistål som sparringspartner og en slags rådgiver. At få Sanistål ind som leverandør har givet os de fordele, at vi har nemmere kunne overskue produkterne inde på deres webshop, med at selv kunne gå ind og bestille. Og vi har brugt natleveringen, at det er garanteret leveret inden klokken 6, det er helt klart et plus. Jeg ser helt klart Sanistål som en stærk samarbejdspartner inden for Industri VVS. De har et kæmpe lager og altid kan levere fra dag til dag. Og de er altid behjælpelige med rigtig gode priser. Det ser vi som en stor fordel.